6, 5, 4, 3, 2, 1. Og værsgo! Giv dem en stor hånd her. Cirka 2.000 løbere på vej ud på 21,1 kilometer. Rigtig god tur. Rigtig god tur. Fortsæt med at give dem en stor hånd her. Cirka 2.000 løbere skal ud og løbe i omgivelserne i omkring Vejle by. Jeg har fået at vide, at vi har en kendis og en Ironman. Dennis Ritter med på halvmarathon i dag. Hvis han ikke er løbet ud, så kan han jo lige stikke lappen i vejret, så de kan holde lidt øje med ham. Der er sikkert mange, der gerne lige vil følge hans færden. Det ser rigtig godt ud. Fortsæt med at give alle løbere en rigtig stor hånd her. Rigtig god tur, Gitte og Karina. Det ser ud til, at vi snart har